Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video her på min kanal. Det her det bliver den første og måske eneste kendte video, jeg har lavet til min kanal. Eller laver det, som man kalder det. Det den her kendte video går ud på, det er, at jeg i dag skal smage på fire forskellige hjemmebagte muffins. Og i hver muffin, der har jeg puttet en bestemt smagsgiver i. Ja, det vil sige, den her muffin er der den smagsgiver i, og den her muffin er der smagsgiver, den ene smagsgiver i. Ja, I forstår det nok. Men inden jeg går i gang med ligesom at gå videre med, hvad jeg skal, så vil jeg lige sige, at jeg kan stadig se, at der er mange af jer, der ser mine videoer, men som ikke har trykket abonner endnu. Det skal I være jeres velkomne til at gøre, fordi det bare gør mig glad. Der er ikke så meget at sige end velkommen til Kande Muffins! Hold kæft, mand, den titel lød bare federe end i mit hoved, mand. Der er to ting her, jeg lige skal skynde mig at sige, inden vi går i gang med det her. Og det er selvfølgelig, den ene er, husk at like den her video i tide, og tryk på abonner, og tryk på klokken, så den bliver grå, og tryk på alle notifikationer for flere fremtidige videoer. Og den anden ting er, jeg skulle oprindeligt have lavet den her video som et collab, men jeg er sgu nødt til at lave det alene så i aften. Det er ikke min skyld, at ingen har lyst til at lave collab. Men altså, det er det, vi skal handle om. Lad os komme i gang med den her video. Lad mig se, den første, vi selvfølgelig skal smage på, den tager jeg lige sådan, hvad kan vi finde? Vi tager den her. Og jeg vil sige, den her muffin, den er der Monster Energy. Jeg tror bare, den helt originale Monster, jeg kunne finde Kvickly. Lad os se. Jo, den har faktisk en duft af Monster. Jeg tror faktisk, jeg smager på den. Der er sgu da Monster i. Kan Cola? Eller så lyder, kan Monster muffins? Ja, det kan det godt. Det smager faktisk ikke imponerende godt. Vi går hermed videre til den næste muffin, og det her, den her, er der cola i. Åh, jeg skal lige til. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan mærke cola-duften i det her, men vi prøver. Okay, den her er så skuffende, fordi jeg kan overhovedet ikke mærke cola-smagen i det her. Og der må jeg sige, jeg er sgu skuffet. Kan cola muffins? Nej, det kan det ikke. Lad os gå videre til den tredje her. Og den her er der Fanta Exotic i. Jeg kan godt mærke duften af Fanta Exotic. Det er meget svag. Jo, man kan godt smage der Fanta Exotic i. Smager godt. Den er så god, jeg spiser den op. Kan Fanta Exotic muffins? Det kan de godt. Nu går vi videre til den sidste her. Og den her er der hindbærbrus i. Ja, det dufter fuldstændig ligesom den nummer 2 vi tog. Nå, nu prøver jeg lige. Den har en meget svag smag af hindbærbrus. Selvom den har en svag smag, så jeg vil sige, hindbærbrus, det kan ikke muffins. Så altså, vi har fundet to vinder af den her Kande Muffins, det er Monster og Fanta Exotic. Det kan godt puttes i muffin, hvis man har lyst. Men altså, der vil ikke meget at sige til end. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis I kunne lide den her video, så husk endelig at smide et like, tryk på abonner, tryk på klokken, tryk på alle notifikationer. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeg kan lave i min næste Kande video. Jeg håber, I nødt til at se med, og vi ses forhåbentlig igen til en anden gang. Og indtil da, så yeah!